lave det? Må vi godt det her? Ja, I har faktisk ikke fået lov. Nej, må vi godt det her? Men nu skal I jo afsted i morgen. Jeg vil ikke noget. Det er ikke noget. Hvad er Brunette? Skal du med til Mols, eller hvad skal du? Har du taget en Det beslutning? ved vi så ikke. Nej. Eller vi trænger til lidt ferie, jeg var. Ja, tror du ikke det? Jo. Tror du ikke, vi trænger til lidt ferie, fordi det er drengen? Jo. Ja. Det tror jeg faktisk. Ja, så kan vi rejse op og besøge dem. Og nu kommer... Hvad laver I? Er det Grønland? Jeg troede, Grønland det var grønt. Det er jo pære og hvid. Er det pære hvid? Og nu må jeg altså også det at holde op. Nu må I lige tage jer sammen. Ja. Fordi ellers så kommer jeg lige op. Og slå en streg. Ja. Og kalder jeg bare på August, så Og så skal vi kalder nok du få på styr på August. det der. Ja. Ja. I må ikke lege i planterne. Du kunne lige kalde på ham måske, så kunne jeg lige sende en hilsen til ham. Ja. Ej, August. Ej, August. Er du der? Eller sover du? Sover du hele din tid væk, August? Jeg skal ud og luftes. Jeg trænger til at komme ud og tisse. Har du nogle hundekiks? Altså August, jeg ser nu tisser han, altså. Han er lidt fjollet. Han har spurgt efter dig. Ja. Og nu rejser han med Claus hjem i morgen, så må du se ham næste gang. Nej. Ja. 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 Kan vi ikke tage ham med? Så er det også drengen, der tager afsted. Ja. Så kan tøserne blive der. Nej, jeg vil med, siger hun. Nå, for Brunette, søren. hun er begyndt at trække sig lidt ud til siden. Nå, Pas på, hun ikke falder ned. du kan ikke bare kravle deroppe i isbjerget. Sådan der. Ja. Det er et isbjerg, jo. Nå, jamen jeg kan være her, så lukker jeg mig lidt til det. Kom så! Jeg giver den bare sporene her. Nu er det en springloppe, eller en springhest, eller måske en springhund. Nej, nu er jeg... Ja. Vi prøver lige en gang mere. Er du klar? Ja. Hej August, nu kommer vi. Nu må det være godt med dig, du. Ja. Ja. Ikke så meget fjol med dig. Nej. Men du har bare så travlt med at komme ned til stranden. Ja. Du skal jo komme herover og hente os. Ja. Og så kunne vi tage den der lille grill med. Ja. Ja. Det må vi gøre til foråret. Så kunne vi måske lige grille en pølse eller sådan noget. Det var en god idé. Ja, ja, ja. Hørte du det, Claus? Det var en god idé. Ja, vi er bare klar. Nu lukker jeg for nu. Ja. Hej, hej. Hej hej.